Jeg vil gerne bevise, at hvis f og g er kontinueret i intervallet fra a til b, og k er en konstant, så gælder det, at man må integrere ledvist, som det er vist her. Og starte med at sige, at vi ved per definition, at ved en bestemt integral, så gælder det, at integralet af f af x i forhold til x er lige med stor F til b minus stor F til a. Og så starte med at skrive vores funktion f og g op her, og at skrive dem ind her i integrationsklavene. Og så vil jeg så starte med at sætte b ind på x's plads, og derefter sætte a ind. Vi starter med at sige f af b plus g b minus f a plus g a. Og så starte med at fjerne, der er lige en parentes her, fjerne parenteserne, og så ændres fortegnet her, så det bliver et minus. Så der kommer til at stå minus g a. Og så må vi gerne sådan sætte det i orden, så at f'erne kommer til at stå sammen, og g'erne kommer til at stå sammen. Og det skal være her. F til b. Og så flytter jeg det her over, så det kommer til at stå minus a. Og så plus. Og så g'erne her. B minus g a. Og så ved vi ved vores definition, at det her, det er det samme, som vi har heroppe. Så derfor så giver det samme resultat. Så det her, det er x i forhold til d, og så kan man så plus af det, man får, når man integrerer g i forhold til x. Og så er det bevist, at man må integrere ledvist.